altså, det vil jeg sige dig. Du kan bare sige til dine forældre, det finder jeg mig ikke i. Jeg er nær for et gasapparat i hovedet. Jeg har sagt det til dem. De er åndssvage, når hele gaden skal rives ned alligevel. Ja, det sagde de også hen hos barberen. Der skal være parkeringshuse over det hele. Hele gaden skal rives ned. Rives ned? Husleje? Ja, der er ikke betalt for sidste kvartal. Nej, det er noget, min mand ordner. Det må jeg tale med ham om. Er han hjemme? Nej. Nej, fordi han er ude at rejse på forretningsrejse til udlandet, og han nok bare glemt det. Så har jeg bedt dem fraflytte lejligheden til den første. Flytte? Ja, det er lovlig opsigelsesgrund. Hvad er det, du laver? Ikke lige at vide. Gå selv op og se. Jamen, hvad er det? Køleskab, elkomfur, vandvarme og andre forskellige småting til fruens nye køkken. Har du købt? Jamen, vi skulle jo planlægge. Der er sgu ikke så meget at snakke om. Du skal have, hvad du vil have. Kom, Maja. Hav, Carla. Ja, det er det værste, jeg vil med til. Det er ikke til at bære. Klokken er jo et barn. Vi skal også snakke forretning, ikke? Tak, Morten. Gud, jeg lejligheden. Det er også sandt. Vi tager ind på mit kontor. Nej, nej, det kan de da ikke. På den tid af natten. Der har jeg jo mine papirer. Ja, men det er da alt for galt. De kan ikke arbejde nu. Det er så vant til. Værsgo. Nej, det er det, jeg altid siger. Store forretningsmænd, de arbejder altid. At de kan holde til det. Hvis det er med den på, så skrider jeg. Sov godt. End der sprudens ære. Det var en trist affære. Svin! Voldsforbryder! Det gør sørme ondt. Hvad slår jeg ham rigtig ihjel? Frygteligt. Men hvor skal du grave ham ned?